Det, der gør Alpe d'Huez så hård, det er jo, at ofte, når vi kommer dertil, jamen, så har vi været over Croix de Faire, eller Glandon, eller Col de et eller andet. Og så det er der som regel som det tredje bjerg og det sidste bjerg, målet på toppen. Så det er jo efter som regel 180, 200, 220 km, at den kommer. Og så går det afs. 21 hårdnålesving over 14 km med en gennemsnitlig stigning på 8%. Det er de tørre tal for Alpe d'Huez, men bjerget er meget mere end en stejl stigning. Je crois que vous l'avez dit le mot, c'est magique parce que c'est une étape spéciale que tout le monde veut gagner. C'est vraiment une très très belle, qui est difficile, avec tous ces virages. C'est peut-être ce qui fait sa particularité, c'est que tous les virages sont notés. Donc quand on est dedans, ben, on sait qu'il nous en reste 10, 12, 13, ça dépend des jours. Et puis que c'est très dur, quoi. En plus, il y a un public qui est fantastique. Il y a énormément de monde. Netop Bernard Hinault har været med til at skrive bjergets historie, som startede i 1952, da italieneren Fausto Corbi var første vinder på toppen. Hinault kørte i 1986 første års stregen på Alpe d'Huez, hånd i hånd med holdkammeraten og konkurrenten Greg Le Monde. 1970'erne og 80'erne var ellers præget af hollandsk dominans. 7-11 gange kørte den hollænder først over Alpe d'Huez. Her gik Jan Tønnisse i 1989. Usually call it the Dutch Mountain because not many Dutch people won a stage uphill, but when they won uphill, it was mostly on Alpe d'Huez. So it's a very famous mountain in Holland, and there's a lot of Dutch people there, and it's special for me. Selvom det stadig kaldes Hollænderbjerget, har 7 af de seneste 8 sejre på Alpe d'Huez været italienske. Gianni Bunjor er eneste rytter, der har vundet det legendariske bjerg 2 år i træk. Her er hans anden Alpe d'Huez-sejr i 1991, da han følges med den gulklædte turkonge Miguel Indurain. Indurain vandt aldrig på bjerget, og kun Coppi i 52 har vundet både Alpe d'Huez og hele løbet det samme år. Jeg har desværre ikke kørt så mange gange op af det, som jeg egentlig gerne ville. Selvfølgelig har jeg blevet til nogle gange, men der har været nogle år, hvor den ikke har været med, og hvor den så har været med i nogle år, har jeg ikke været der. Så det har været sådan lidt uheldigt. Pantani accelererer. Men Riis kører med. Pantani, Guerini, Ulrik, Riis. Det er godt at se ham der. I samarbejde med Ulrik. Kæmpende mod Guerini og lille Pantani. Riis i krise. Kan ikke følge det hårde tempo, som Pantani holder. Pantani accelererer hele tiden. Guerini står stille. Bliver plantet. Nu bliver også Ulrik sat af Pantani. Det er virkelig storslået, det vi er vidner til her. Men jeg har trods alt prøvet nogle gange, og de gange. For mig har det været helt vildt. Hurtigste mand til at forcere de 14 km er den dobbelte Alpe d'Huez-vinder Marco Pantani. I 1997 satte han alle konkurrenterne til vægs, da han klatrede til toppen på blot 37 minutter og 35 sekunder. Når toppen af bjerget i morgen nås for 20. gang i Tour de France-historien, bliver det dog uden rekordholderen Pantani. Hans hold er ikke fundet god nok til dette års tur. Den eneste italienske vinder er Giuseppe Guerini. Hans 1999 sejr var lige ved at komme i fare, da en amatørfotograf kom i vejen. Heldigvis kunne Guerini fortsætte mod sejren. Che ma sta vittoria più importante, quindi ho un buon ricordo e anche per quello che è successo è rimasto una buona pubblicità per me, quindi sono ricordato per quello e diciamo che è più il ricordo che ho. Ma è stato un attimo, io ho sbagliato un po' io, quel ragazzo non si è spostato e subito addosso, poi pensavo di aver perso la tappa, però mi sono rialzato subito, la bici non ha avuto nessun problema, sono potuto ripartire e vincere la tappa. Mit første møde med Alpe d'Huez, det har været i 4 års tid, og jeg tror, da han tager førertrøjen i 89 fra Greg Le Monde igen. Jeg sad helt alene, tror jeg, og kæmpede som et svin. Og led som så fint. Jeg kan ikke engang huske helt præcis, hvor jeg sad, men jeg sad sikkert et stykke nede. Men det var sådan set ligegyldigt, for det var så fantastisk det hele her. Hårdt bjerg. En smukt bjerg. Det er en kanon opkørsel, der er der.